Nice, nice. Okay. Men altså, du er med videoen nu, eller? Nå, men så skal jeg ikke snakke mere om det. Så skal jeg bare spille. Skal du ikke lige fortælle lidt om dig selv, altså? Skal du ikke lige snakke lidt og sige velkommen eller sådan noget? Bare lige. Så de kan ikke høre, at vi snakker sammen. Godt. Det var bare fordi, hvis min mor og far kommer og siger, nu skal du i seng, Rachel. Ja, så var bare lige, så kan man lave en video, så. Nå, ja, okay. La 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 la. Nej, den var til det, og godt, det lyder faktisk ikke. Hvad er det, jeg ser? Nej, men det er bare fordi, jeg kan pakke den der AR, den der dårlige AR. Og vi får en pump. Nej, tak med jer. Men gå nu væk med den retarderede gun, seriøst, altså. Og så får jeg lige 90. Ja, så smart. Så de kan altså ikke høre, hvad vi snakker om, vel? Eller hvad? Nej, men fordi på din første video, så skrev du nemlig også, at der skrev du også bare i stedet for at sige hej alle sammen. Eller? Altså, du skrev også bare, hej, jeg hedder Enzo, og jeg laver min første serie, jeg lige starter på YouTube. Det skrev du også bare i stedet for at sige det, så altså. Jeg ved det heller ikke. Kom med. Ja. Altså, det kunne være sjovt, hvis du kunne høre os. Men gå... Ja! Nå, men altså, hvad så? Kan de høre os? I see. Men kan de så høre os, siden du sagde hej? Eller? Nå. Okay. Hvad er det? Let's go. Ja, den er du kommet med. Så jeg har en gave til dig. Jeg har en slurp-juice, seriøst. Jeg hader noget godt det der. Så løber jeg bare ind i styrken nu. Vi ses. Jeg vil komme ud herfra. Ja! En pump, det er sådan, jeg leder efter. Jeg vil gerne ud herfra. Nej, hvor er jeg dum. Jeg vil gerne ud herfra, nu kan jeg ikke komme ud. Ja! Find nu.
Stå nu stille. Ja. Det kan jeg godt. Fedt for dig. Jeg er lige ved at dø. Kom nu. Ja, hvor god. Jeg er så heldig. Lige ret under her. Nej, jeg skal væk herfra. Okay, så der er folk efter mig. Nej. Enzo, hjælp mig for helvede. Nej. En assist. Okay, det var ikke en assist. Men nu er low igen, der kommer de fucking homoer. Seriøst. Nå, en så man kan så 2. Se om 4. Det var det. Og der, en assist. Bam! Nej. Jeg har altså kigget, jeg har set dig. Haha! Suck a dick. Oh my god, jeg er så død. Jeg er så død. Okay, fight! Nej, jeg var så tæt på. Altså, jeg var lige ved at dræbe en, og jeg havde kun 10 liv. Er jeg god? Jo. Oj, der var en der. Alla efter mig, det er ikke godt det her. Okay, det er bare en huse. Wow. Nej. Ja. Okay. Oh my god, du tryhard alt mod med. Gik. Kæft. Okay. Så jeg fik ham for dig. Oh my god. Fuck. Og det så 38, 39. Det er tæt. Okay. Skal han der dø?
Ah! Wow. Hold da op. Enzo, hvor mange kills har du? Jeg har 3. Ja. Det er ikke så meget, fordi folk de tryharder alt for meget seriøst. Sniper! Nej, det er bare den der. Oh yeah. Laver. Synes du, jeg råber? Nå. Ja, det var du ønske, men jeg synes ikke, jeg råber. Okay. Ja, jeg synes, du tæller meget lavt. Ja, det kan man høre. Den er meget dårlig. Der er ting derovre, der i. Okay, skal jeg så sælge sådan her i stedet for? Skal jeg så sælge sådan her i stedet for? Okay. Og du må lige lære tilbage. Så jeg har den samme gun som dig, den der. Oh shit. Hvad? Men så jeg fik ham. Okay. Så skal vi mere ramme. Hvad? Nå, jeg kunne ikke høre det, fordi min mikrofon er meget lav. Ah, pis. En fra 99 meter lige headshot. Han er død nu. Nej, så bliver selv sniper af Benjamin. Pislor. You're my baby. Ja, jeg tænkte, det kan ikke sidde her, så var. Ja, vi er enige. Jeg er 6. Oh my god. Jeg tror nok, de vinder den her. Ja. Godt, Enzo. Oh my god. Oh my god, det blev spam over helvede. Nå.
Men skal du i seng nu, eller hvad?